Good night. Det ser jo skønt ud. Jeg kan ikke klare det. Jeg kan sgu ikke klare 12 dage til. Jeg kan ikke. Ja. De skal ikke bryde med mig. Jeg har det ikke med at blive forbavset, så hvis de helst vil rejse hjem igen. Er de tankelæser? Nej. Brevlæser. Hvordan? Jeg kom til det. Der var nogen, der havde forbyttet det, og det opdagede jeg først, at det var for sent. Det vil altså sige, Victor slet ikke ved, at jeg er kommet. Nå, du har haft det godt. Det er en, der er kommet for at besøge Victor. Hvad er du så lavet? Hvor blev du af i morges? Hvem er det egentlig, du vil have? Hvad mener du? Ja, hvem har du tænkt dig? Hvis jeg virkelig er interesseret i en af dem, så må du da kunne nøjes med to andre. Men du er slet ikke interesseret. Ærligt talt, det her er slet ikke min stil. Jeg var på et bordel i Paris. Jeg fik tre piger at vælge imellem. Tre flotte. Og så gik jeg op på værelset. Og bagefter så kom de med en levende høne. Skal vi lege skjul? Jeg vil ikke stå. Vil du? Nej, det skal Sebastian. Du skal tale til 100. God aften. God aften. Nå? Skal de med på udflugten i morgen? Ja, det skal vi vist alle sammen. Ja, så går jeg til vandet. Det var tidligt. Forresten, har du set noget til Clara? Ja. Om lidt har jeg. Skulle väl lika vara ett litet glas till mig också. Man blir så upplagt av en drink för lunch.